For alle nuværende boligejere, der er fuldstændig tryghed, så vil der være i nogle kommuner en grundskyldsstigning frem til 2021, hvor de må stige med 7% om året. Dem indefryser vi uden rente, det vil sige, at det bliver sat på en konto, som man først skal betale, når man sælger sit hus. Efter 2021, så er aflyser vi alle grundskyldsstigningerne. Det har Konservativt Folkeparti kæmpet rigtig meget for, og det er jo så lykkes, og det gør, at det er ganske udmærket. Det har været en mega sej omgang, skulle jeg helt sige, hvor hele det Konservative Folkeparti har kæmpet en rigtig hård kamp. Vi har jo hele tiden haft en dagsorden, der skulle være billigere at være boligejer. Det er jo så blevet med det her. Der skulle være tryghed for boligejerne. Det er det så også lykkes med det her. Parallelt med det har vi også talt meget om lejerne, fordi vi skal jo lige huske på, at selvom der bor flest boligejere i det her land, så er der altså også rigtig mange lejere. Og der er det altså vigtigt, at vi også giver dem nogle trygge forhold. Og det er også lykkes med den her aftale, hvor vi sammen med de andre partier blev enige om, at de skal heller ikke kunne opleve store stigninger i deres huslejer. Så egentlig alle danskere får glæde af den her aftale, og det fremtidssikrer også systemet, for det bliver et mere retfærdigt system, og vi giver nogle skattelettelser til boligejerne. Så det er ikke sådan, at vi har fået 100% det, vi gerne vil have, men vi har altså fået meget af det, vi har kæmpet for. Man slipper billigere i skat, 20 milliarder kroner slipper boligejerne billigere i skat frem til 2025. Vi sikrer, at der kommer en permanent skatteopfat, som betyder, at man ikke kommer til at betale mere i skat som boligejer. Vi aflyser grundskyldsstigningerne efter 2021, og man får indfroset sine grundskyldsstigninger frem til 2021 til nul rente. Så det er et rigtig godt resultat for det Konservative Folkeparti. Ikke 100%, som vi gerne vil have det, men altså, vi har nået rigtig langt med vores 6 mandater, så det er en glad mig, hvis man kan sige det på den måde, der står her, på vegne af det Konservative Folkeparti, som har kæmpet boligejernes sag. Det har været en god sag at kæmpe for det Konservative Folkeparti. Vi er boligejernes parti.